Velkommen til den fantastiske by Istanbul. Byen, hvor livligt natteliv og en rig kulturarv går hånd i hånd. Her er der oplevelser for alle sanser. Lad os begynde i hjertet af Istanbul, hvor du finder de største seværdigheder. Her kan du besøge den blå moské og Hagia Sophia og gå over den ikoniske plads, der forbinder dem. Pladsen gemmer sig en anden verden, nemlig den underjordiske cistern, der er bygget med over 300 søjler, hentet fra forskellige byer i Tyrkiet. Er du til shopping, så er du kommet til det rette sted. Istanbul har noget for enhver smag. Fra moderne butikker til Grand Bazaar, hvor du kan finde alt fra smykker og tekstiler til lækre tyrkiske delikatesser. Kom, lad os gå ind. Efter al den shopping kan man blive ret sulten. Uanset hvor du kigger hen, finder du hyggelige restauranter, caféer og street food. For den bedste udsigt over hele byen skal du tage op i Galata-tårnet. For børn er der også meget at opleve i Istanbul. For eksempel forlystelsesparker og museer. Der er oplevelser for både børn og voksne. Her kommer man ikke til at kede sig. I Istanbul bruger man færgen som offentlig transport. Du kan stige ombord og sejle over det gyldne horn for at opleve Istanbul fra vandet. Vidste du, at Istanbul er den eneste by i verden, der består af 2 kontinenter? Asien og Europa, der ligger på hver sin side af byen. Byen deles af det smukke Bosporusstræde. Så du kan faktisk spise morgenmad i Asien og frokost i Europa, helt uden at skulle forlade byen. Når solen går ned, vækkes byen virkelig til live. Fra luksusrestauranter og tagterrasser til smagfulde gadekøkkener, byen er konstant i gang. Kunne du tænke dig at opleve Istanbul? Book din storbyferie i dag.